Nu er det ved at være tiden til, at de lokale politikere de skal lave det kommunale husholdningsbudget. Og det bliver ikke nemt. Vi er i dag Tommy Rakles Nielsen i studiet fra De Konservative. Velkommen tak. Til. Tak skal du have. Tommy, inden vi snakker budget 24 og ønsker til budget og sådan noget, så lad os lige kigge tilbage på 2023. Der var lavet et budget, men der var tilbage i 2022, der skulle gælde for 2023. Ja. Jeg mindes, at der var forskellige politikere, der brugte et ord, der hed retsvisende budgetter. Og der skete jo noget i 2023. Vi skulle lige knap ind i 23, så var der noget, der skred. Tag os lige med tilbage. Var I med i budget 2023? Nej, det var vi ikke. Nej. Vi takkede nej. Der var for mange ting, dels vi ikke kunne se os selv i. Og så havde vi en hel række spørgsmål til tallene. Vi ikke kunne få til at stemme. Og det gjorde, at vi ikke følte os trygge ved budgettet. Og så kan man altså ikke være med i et budget, hvis ikke man føler sig tryg ved det. Vi havde nogle bekymringer omkring nogle besparelser, som ikke var specificeret ud. Vi havde nogle bekymringer om, at man jo gerne ville afskaffe dækningsafgiften over 3 år. Vi ville gerne have taget det med det samme, mens vi vidste, der var en skatterabat ved det. De andre rystede på hovedet og sagde, at det er der jo altid. Nu er den skatterabat afskaffet, så budget 23 koster os i øvrigt over de næste år over 20 millioner kroner ekstra. Heldigvis ikke på rammen, men som skal tages op af kassen, fordi vi ikke tog hele skattelettelsen i 23-budgettet. Så det er ærgerligt. Det er typisk august måned, der indkalder borgmesteren til nogle snakke med de enkelte partier omkring deres budgetønsker. Sådan var det jo også i 22. Hvad havde I med dengang til? Hvad ville I gerne have haft igennem, for eksempel? Jamen, vi havde faktisk nogle gode drøftelser med Sten om budget 23. Vi havde faktisk ikke ret meget, men vi kom ikke ret meget krav. Vi kiggede meget på det fremlagte sparekatalog, som det har fået lov til at hedde igen. Vi kiggede meget på, hvordan vi kunne få styr på økonomien i Fredericia Kommune. Og det var faktisk det, de konservative gik ind i budgetforhandlingerne med. Selvfølgelig havde vi nogle ting, vi godt kunne tænke os blev bedre. De ting har vi så stadigvæk med, for de havde ikke rykket sig ret meget. Men faktisk så gik vi ind med et udgangspunkt i, at nu skulle vi se at få styr på økonomien i Fredericia. I valgte jo så af en eller anden årsag, som jeg tænker, du lige fortæller, ikke at være med i budgettet, ja. Eller stemme for budget 2023. Hvad gør man, hvis man siger, at det er jer, der valgte det, eller borgmesteren, der sagde, at I kunne være med, eller hvad var der egentlig dengang i 2022? Nej, vi ringede til borgmesteren og takkede nej til at deltage i det sidste møde. Og det gjorde vi, fordi at vi kunne simpelthen ikke nærme os nok. Vi havde en del samtaler til sent ud på aftenen før det sidste møde. Og vi kom ikke nærmere hinanden. Vi ringede, jeg tror, helt frem til kl. 11 med Sten. Og vi kunne bare ikke, vi kunne ikke nå hinanden. Og så blev den logiske konsekvens efter lang tids overvejelse og ringe til Sten og sige, eller skrive til Sten og sige, at vi kom ikke til det sidste møde, der var for langt imellem os. Det var svært, særligt fordi det var jo vores første budgetforhandling, vi kom tilbage i byrådet, og vi ville gerne ind og skabe resultater. Vi ville simpelthen også gerne sidde med ved bordet, det synes jeg, vi har bevist. Men vi var så meget i tvivl om tallene, at det kunne vi simpelthen ikke se os selv i. Og så var der altså en stor hurdle, at man afsætter over 20 millioner kroner til en skaterhal. Jeg har ikke det fjerneste imod skaterhaller, men så stor en enkelt investering på et så specifikt område, når vi ikke har råd til at lave de lovede renoveringer på skolerne, det gjorde simpelthen for ondt på os. Men hvad mister man ved ikke at være med i budget? Fordi mister man indflydelse, eller hvad? Eller kan man bare stå udenfor og kigge på, de andre laver budget? Hvad er det fysisk, der sker? Hvis I trækker jer fra budget, hvad så? Jamen, der er jo ikke sket alverden, fordi vi meldte jo samtidig ud, at nu vil vi så arbejde konstruktivt for at få det bedst muligt ud af det budget, de andre har vedtaget. Og det vil man se, at vi har gjort hele året igennem. Vi kunne have stået folk i hovedet mange gange i løbet af året over deres beslutninger. Det har vi valgt ikke at gøre. Vi har valgt at gå konstruktivt til det her, så sige, men nu er det budget, vi arbejder efter. Og vi sidder i en konstituering med alle de andre partier, som har vedtaget budgettet. Nu arbejder vi konstruktivt efter at få det bedst muligt ud af det budget,
selvom vi ikke troede helt på det. Og så, så gør man det seriøst, og det er ordentligt. Og det synes jeg faktisk, hvis jeg klapper selv på skulderen, at vi har gjort. Vi skal lige forbi nytårsaften, januar og februar måned. Med jeres øjne, hvad skete der der? Fordi pludselig manglede der jo i budgettet, der var lagt fast, mange millioner kroner. Ja. Hvad var det, der skete med jeres ord, konservatives ord? Jamen, vi blev informeret om, at det specialiserede område, det skred, at der ikke var styr på tallene, at udgifterne de eksploderede, og at vi lige pludselig stod og manglede en 20-30 millioner meget, meget tidligt på året. Det startede vist med noget, der havde lignet 8 millioner. Nu kan jeg ikke helt huske processen. Og så steg det faktisk, hver gang vi hørte nyt. Så vi bad mig til, at der ikke kom flere mails, fordi at tallet blev bare større og større. Så allerede i februar måned kunne vi i hvert fald se, at det der med retvisende budgetter, det blev så heller ikke 23. Altså, hvad tænkte I? Altså, jeg ved, hvordan jeg vil reagere, hvis jeg er i stor institution, hvor jeg kunne forudse noget, og jeg var den eneste i verden, der kunne forudse det. I var jo også det eneste parti i byrådet, der sagde, det er ikke sikkert, vi når alle enderne når sammen næste år. Nu stod du allerede i februar måned og kunne se, at det her, det var jo ikke bare en overskridelse med 2 millioner. Altså, vi snakkede jo mange millioner. Mm-hmm. Altså, ja. Hvad gjorde jeres parti? Hvilken drøftelse havde I internt? Jamen, den eneste drøftelse, vi havde, det her er noget lort. Vi har ikke brug for at sidde med armen over hovedet og se, vi fik ret, for det skader jo Fredericia, det her. Det er jo Fredericia, det går ud over, at der mangler penge. Det er jo Fredericias borgere, der kommer til at lide under, at vi skal lave besparelser for at finde de penge. Det gavner ikke nogen overhovedet, heller ikke os. Så det er en af de gange, hvor jeg er rigtig ked af at have haft ret. Men vi satte os for at sige, men så må vi jo være med som konstruktive samarbejdspartnere til at finde de her penge. Og de bare forslag, som forvaltningen har lagt frem, dem har konservative stemplet ind på stort set alle sammen. Det er faktisk forligspartierne, der sidder og siger, det der kan vi ikke gøre. Vi har faktisk været villige til at finde pengene og slå hårdt ned for at få stoppet den her blødning, som jo så blev ved. Jeg tror, vi havnede helt op omkring 60 millioner, før vi fik det bremset. Så vi var faktisk lige fra starten af klar til at tage ansvar for at få stoppet blødningen og så få hele patienten. Men nu skal det handle om budget 24, men med 23 i mente, så er der vel ikke så mange penge at investere for i 24 i ønsker fra de forskellige partier, for eksempel jeres parti. Hvad, når I skal til at møde med borgmesteren omkring 24, hvad har I med? Vi har ekstrem fokus på det samme, som vi gik ind med sidste år. Vi har fokus på økonomi, vi har fokus på velfærd. Vi skal have fundet de penge, der skal til, for at det løber rundt, for at vi kan få noget, der ligner retvisende budgetter, man tør næsten ikke sige ordet længere. Og så skal vi jo sikre os, for de penge, vi har, at vi får den bedst mulige velfærd. Og det er altså alle de borgernære funktioner, vi skal have fokus på, fungerer. Så måske lidt flere borgernære funktioner, og så skal det, vi skal spare, skal nok være længere op i systemet. Jeg ved godt, jeg sagde det samme sidste år. Vi prøver igen, vi kom ikke med sidste år. Vi går ind, ligesom sidste år, med et stort og hjerteligt ønske om at deltage i budgettet og være en aktiv del af det. Jeg håber, det lykkedes i år, men det kræver selvfølgelig, at vi føler os trygge ved budgettet, og at vi kan se os i det. Man kan sige, man kunne, I kunne jo sandsynligvis have ønsket at få nogle ting med sidste år, fordi I kom tilbage i byrådet og gerne vil vise, at nu vil vi gøre en forskel. Men nu er der jo sparerunde næste år igen, kan man sige, i 24. Der er ikke så mange penge at rute med. Men hvad kunne I tænke jer? Hvad skal fredagsjænerne have igennem de konservative? Hvad har I ønsker i år? Altså noget helt konkret, vi ønsker, det er, at når vi nu er i gang med at kigge på, hvor det er, vi overpræsterer på servicen, hvor det faktisk er, at vi yder mere, end det måske er nødvendigt, så kunne det for eksempel være at kigge ind i byggesagerne og sige, leverer vi mere service over for borgerne, end vi skal? Og det er der faktisk lidt snak om, at det kan faktisk godt ske, at vi gør det. Samtidig så har vi en byggesagsbunke, som jo er, at den mindskes lidt nu, men det går langsomt.
den skal vi have væk. Vi er nødt til at til bunds i de byggesager, så vi kan levere en ordentlig byggesagsbehandling til virksomheder, til borgere, der gerne vil bo her. Det kan ikke passe, at man skal vente 9 måneder på en byggetilladelse til en carport. Vi skal have den bunke væk, og hvis det betyder, at vi skal afsætte en sum til en gang for alle at få den fjernet, så var det noget, vi rigtig godt kunne tænke os. Nu skal den til bunds. Og så vil vi faktisk bare gerne være bedre til at bruge vores penge. Vi vil gerne have, at vi dels lærer vores forvaltning om at finde ud af, hvad er det egentlig, der godt? For eksempel på skoleområdet. I stedet for, at vi nu skal sidde og fortælle forvaltningen, jamen vi politikere, vi kunne godt tænke os, at I gør noget mere ved det her område, så det afsætter vi 5 millioner kroner til. Så kunne vi afsætte 5 millioner kroner, og så sige til vores dygtige skoleledere og skolelærer, nu skal I levere os en bedre service, fordi nu får I 5 millioner kroner mere. I skal levere bedre folkeskole, fordi I får flere penge. Det tror jeg faktisk er dem, der har mest forstand på at levere god, og det er det, de vil. Det er det, de går på arbejde for hver eneste dag. Så jeg tror, vi skal have lidt mere tillid til vores medarbejdere, og så tro på, at de penge, vi afsætter, de bliver brugt rigtig, rigtig fornuftigt. Og så igen, så skal de bruges ude i de borgernære funktioner. Vi skal, når vi giver penge til folkeskolen, have dem brugt ude på folkeskolerne. Vi skal ikke have dem brugt til at ansætte flere mellemledere og konsulenter, og hvad ved jeg. De skal ud og arbejde der, hvor det giver værdi for borgeren. Og det tager I med til budgetforhandling. Det er et af jeres ønsker. Det gør vi. Ja. At der er en chance for at få den inkorporeret i det budget, som skal være for 24 med sådan som situationen ser ud nu. Fordi man skal vel sige, at de 90 millioner kroner, I skal finde, strækker sig ud over mange år. Der er vel ingen slutdato på, hvornår, fordi det er vel det, det koster. Ja. Så de penge skal findes. Altså, den er ikke det her diskussion. Det er jo det. Altså, vi ved jo i hvert fald, at der er slået et hul i bunden af kassen, som vil opstå år efter år, så det skal vi have dækket ind. Og for at få flere penge i kassen, kræver det enten flere tilflyttere eller en anden form for indtægt, men det er jo mange penge, så det er jo utopi at tro, at det er en easy fix. Det er ikke noget, der kommer. Vi kan bare hæve skatten, men det hjælper ingenting, for det ændrer ikke på vores serviceramme. Det er jo serviceramme, der bestemmer, hvor mange penge vi må bruge. Så vi har jo faktisk penge liggende i kassen, så egentlig så kunne vi jo bare gøre, som det passer os. Men det vil vi så blive straffet for til skade igen for Fredericias borgere. Så det er jo ikke løsningen. Nej, vi skal være bedre til at bruge vores penge, og så skal vi tænke os rigtig grundigt om, og så skal vi altså satse på det borgernære. Der er nogle helt simple ting, hvor jeg synes, vi skal være bedre på, og det behøves ikke nødvendigvis at koste flere penge. Det er nogle gange sådan, at nogle ting kan vi bare gøre bedre og klogere. Det behøves ikke være dyrere. Så fordi det bliver anvendt anderledes, så kan det godt ske, at det giver et bedre resultat. Tag for eksempel, hvordan vores by ser ud sådan til hverdag. Der er godt nok meget ukrudt, og der er godt nok meget skidt rundt omkring, og det synes jeg bare, man ser for meget sammenlignet med andre byer. Også. Men det er en prioriteringssag, jo. Økonomisk prioriteringssag. Er det det? Ja. Altså, jamen er det ikke det? Jamen det ved jeg ikke. Det koster penge for, at man er ansat til at gå under og nippe tingene op fra jorden, ikke? Ja, det gør det, men har vi ikke nogen folk, der kunne gøre det? Altså, at fordi vi bruger vores medarbejdere forkert. Hvem kunne gøre sådan noget? Ja, det er mange, altså, det ligger jo under park og vej, selvfølgelig. Men jeg ved ikke, hvem der kan gøre det. Det er der rigtig mange, der kan. Det er i hvert fald ikke et svært job. Så det synes jeg, vi skal finde en løsning på. Vi har en masse ledige, der skal ud i noget jobprøven. Det kunne være, at det var der, vi skulle sætte ind. Der var en gang for mange år siden, man talte om, at det var ikke meningsfyldt arbejde. Det skal jeg love for, det er. Både vedligeholdelse af volden, og man kan rengøring af byerne. Det er i hvert fald meningsfuldt arbejde. Det går så i øvrigt også ud over miljøet, at vi lader vores papir og cigaretskodder og så videre ligge i omgivelserne. Så det giver rigtig god mening at få sat ind på de områder. Og så må vi simpelthen vælge at prioritere sådan. Ja. Har I andre ting med til borgmesteren? Jamen, vi har masser med til prioritering til borgmesteren. Først og fremmest, at vi skal have mod til at prioritere. Nu skal politikerne træde i karakter, og så skal vi gå ud og sige, det her, det kan I ikke få. Og her kommer vi til at lave om, og det kan godt ske, at I føler det som en dårligere service, men vi lever helt klart op til det, vi skal. Men vi er nødt til at være åbne og ærlige omkring det. Det nytter ikke, at vi, når vi har underskrevet budgetaftalen, står ned i byrådssalen og jubler alle partier og siger, se, jeg fik det her, jeg fik det her, og vi giver jer det her, når vi i virkeligheden har skåret ned så mange andre steder. Jeg synes, vi skal være åbne og ærlige om, hvad det er, vi egentlig gør i budgettet. Og det betyder simpelthen, at vi skal afstemme vores forventninger med borgerne. Hvad er det, vi egentlig kommer til at levere for jer? For ellers, hvis borgerne, de tror, at vi har skåret unødigt meget væk,
eller vi giver dem en dårligere service, så kommer de jo til at stå til vores frontpersonale og skælde ud over, at de ikke får det, de mener, de er berettiget til, når det i virkeligheden er politikerne, der har truffet en beslutning om, at her, der er vi altså nødt til at levere en anderledes service, end vi har gjort hidtil. Til åbenhed. Åbenhed, ærlighed, og som sagt, på skoleområdet er det vigtigt for os, at pengene kommer ud og arbejde på skolerne, og så skal vi kigge på specialområdet og det specialiserede område og socialområdet. Det er meget, meget vigtigt, men det allervigtigste, det er nok, at vi får kigget på vores ungdomsarbejdsløshed. De unge mennesker, som ikke er i uddannelse, som ikke er i arbejde, dem skal vi gøre noget mere for. Det er sjovt, at man går ind på vores hjemmeside, og så står der en masse om seniorpolitik. Men det er faktisk svært at finde noget om, eller senior ledige, men det er faktisk svært at finde noget om de unge ledige. Så det er et område, vi kan blive meget bedre på. Det er faktisk et område, som vil få rigtig stor betydning for de unge mennesker, som jo ellers ikke rigtig kommer videre og sidder fast i noget, som de ikke rigtig selv ved, hvordan de skal komme ud af. Men er de ledige, fordi at de er mellem to uddannelser, eller ikke ved, hvad de vil uddanne sig til, eller ved man, hvad det er for en slags ledige? Der er masser af forskellige årsager til det, og det er jo det, man skal grave sig ned i og hjælpe. Der er også nogen, der er ledige, fordi de har udfordringer af forskellige slags, men så er det jo der, vi skal sætte ind, og så er det der, vi skal hjælpe dem. Hvis de har udfordringer, så de ikke kan komme på et arbejdsmarked, så hører de rent faktisk ikke hjemme på en ledighedsliste. Fordi så er det jo de facto ikke til rådighed for arbejdsmarkedet. Så er det ikke arbejdsmarkedet i hvert fald. Så absolut, vi skal have flere af de unge ud i uddannelse eller i ordinært arbejde. Men hvordan? Har I et forslag til, hvordan? Hvordan skal man gribe det her an? Fordi man må gå ud fra, at der er nogle mennesker i dag, der har med dem at gøre. Hvad kan man tilføje? Ja, det er en beskæftigelsesudvalg, jo beder om at få nogle nye forslag, eller finde inspiration nogle steder til. Hvem er det, der lykkes med det? Vi kan jo se, at der er mange kommuner, der gør det her meget, meget bedre end os. Vi behøver jo sådan set ikke opfinde den dybe tallerken. Og tro mig, det er ikke nødvendigvis de 21, der sidder inde i byrådssalen, der har de vise sten til det her. Det er jo dem, der arbejder med det til hverdag. De skal have lov til at hente noget inspiration udefra og se, hvor er det, de gør det godt. Kig da på de kommuner i Syddanmark, der har bedre resultater end os, og sige, ring til dem og sige, vi kan sgu se, at I gør det pisse godt. Hvad er det, I gør, som får de unge ud? Altså, nogle gange, så behøves det ikke være så svært. Nogle gange skal man bare lytte. Ja. Har I andet med til borgmesteren? Ja, vi har masser. Ja. Men vi har også noget, der bliver i tasken, indtil at vi møder ind på borgmesterkontoret. Ja. Fordi at dels så kan vi skal jo ikke stå med ønsker. Men rent faktisk, altså ønsker er forholdsvis begrænsede. Vi har meget, meget fokus på, at økonomien kommer i benhård fokus, så vi kan få styr på kommunen. Og så kan vi jo fremad, altså hvis vi nu kunne starte med at få styr på vores økonomi, så kunne det være, at budgetforhandlingerne blev lidt sjovere næste gang, og næste gang, og næste gang. Så vi ikke skal gå ind i budgetforhandlingerne med kæmpe sparekataloger hver gang, men rent faktisk kan sige, nu har vi katalog her med nogle forslag til, hvor vi kan lave ændringer i vores struktur og måden, vi gør tingene på, for at gøre tingene bedre, ikke for at tjene penge. Så håber jeg selvfølgelig, vores eget forslag om afbureaukratisering, at det også på sigt kommer til at betyde, at vi kan levere en bedre service på nogle områder. Det glæder jeg for mig til at se nærmere ind i. Nu går I jo til forhandlinger. Hvor tænker du, at den frisianske borger vil mærke, at de her 90 millioner kroner, de forsvinder fra budgettet? Eller er forsvundet i hvert fald? Mangler? De ting, der bliver skåret væk. Det er helt sikkert nogen, der vil. Altså, du kan ikke spare, hvad enten det er 60 eller 70 eller 80 millioner kroner, uden at der er nogen, der kommer til at mærke det. Det vil være, så bruger vi i hvert fald vores penge forkert. Det er 200% sikkert. Det vil der være nogen, der kommer til at mærke. Vores opgave er, at det skaber mindst mulig impact, og den ændring, vi så laver, gør vi bedst muligt og anvender de sparede midler bedst muligt. Så vi skal være rigtig forsigtige, når vi går til værks. Omvendt, så er vi også nødt til at skære ind til ben, når det ser så grælt ud. Og nogle gange, så skal man altså lige ind til knoglen for at se, hvad der er galt. Og så kan vi altid bygge på igen. Men nu kan vi jo se ind i, at de her penge, det er jo nogle penge, der skal bruges år efter år. Så det er jo fast, at der hver år vil mangle x antal kroner. Og hvis man laver et budget, som er i balance efterfølgende, så vil der jo ikke nødvendigvis ske en udvikling, medmindre der kommer flere penge til. Hvordan kan vi frede til at få flere penge til? Hvad skal der til, for at vi kan hæve niveauet bare en lille smule?
Vi har over sommeren set, at der kommer rigtig mange til Fredericia krydstogtturister. Også andre turister, der kommer til Fredericia af forskellige årsager. Der bliver holdt nogle arrangementer. Vi var 4.000 mennesker ude og se en flok YouTubere spille fodbold. Det er jo de ikke særlig gode til, men det er jo delt med gode til at trække mennesker til. Jeg håber, at en stor del af de mennesker har været rundt i Fredericia og synes, det er en dejlig by. Her kunne vi godt på sigt se os selv bo. Men det kræver, at det ser pænt og ordentligt ud. Det, altså, jeg går selv tur med hunden ned ad Fæstningsalléet, hvor græsset det står en meter højt inde i vejkanten. Man snakker meget om biodiversitet. Det er ikke biodiversitet, det er ukrudt, det er græs. Det får vi ikke noget ud af. Det er ikke særlig pænt og velholdt. Så der er en opgave i at få bedre Fredericia til at tage sig bedre ud for de mennesker, der kommer her. Så vi bliver mere attraktive. Det tror jeg faktisk, det er. Så kan vi melde os ind i nok så mange destinationer et eller andet, og vi kan markedsføre os her og der. Men hvis folk, der kommer hertil, ikke synes om det, de ser, så er det jo spild af penge. Nu skal vi have opgraderet vores by, så vi kan være endnu mere stolt af det fantastiske område, vi bor i. Fordi vi har alt. Det er den skønneste plet på jorden. Jeg ved det. Jeg valgte den selv til i 2019. Vi skal bare lige være lidt bedre til at rense neglene og få lidt voks i hårdt, og så skal det sgu nok gøre. Men nu skal I i gang med forhandlingerne. Når nu at I mødes med borgmesteren, er der sådan en chance for, at I trækker stikket og siger, at vi vil ikke være med? Eller var det et stort slag sidste år i forhold til ikke at have indflydelse på den økonomiske del? Nej, som jeg startede med at sige, vi skal kunne se os selv i det budget. Vi skal stole på og have tillid til, at tallene er valide, og så skal der selvfølgelig ikke være gavebod til bestemte vælgergrupper eller noget. Vi skal lave et budget, som har det mål at få skabt balance i økonomien. Og hvis ikke det er det, og hvis vi synes, man anvender de anlægskroner, man har forkert, eller driftskroner for den sags skyld, men så ringer vi igen til Sten og siger, vi kan sgu egentlig godt lide dig, men vi kommer ikke i oven. Og bare lige for en god ordens skyld, når man starter med budgetforhandlinger, så kommer der vel et udkast. Hvem laver udkast? Er det forvaltningen, eller er det borgmesteren? Altså, der bliver jo lavet et sparekatalog i år, ja. Og det bliver jo sendt i høring på et tidspunkt, som en del af det, vi kalder første behandling af budgettet. Og det går ud, og det er jo sådan set det grundværktøj, vi arbejder ud fra. Alt efter, hvor mange af de besparelser, der kan gennemføres, så får vi så et rådighedsbeløb ud af det. Der er et hul, det skal dækkes af nogle af pengene, og resten har vi så et rådighedsbeløb til at lave nye projekter. Og det er der, jeg håber, at vi ikke laver ret mange projekter, men deler penge ud på de områder, som vi ved har brug for dem, og som vi tror på kan generere meget bedre service, end det, de får penge til. Og det skal være essensen af det. Bygsagstiden ned. Det er godt for tilflytningen. Mere ren by, det er godt for tilflytningen. Der er nogle håndtag, vi kan dreje på, hvor det forhåbentlig giver noget valuta i sidste ende. Nu er det forholdsvis frisk tilflytter, inden for, hvad du i hvert fald kan huske tilbage, det fik han 4 år siden jo. Hvad gjorde forskellen? Hvad var der ved Fredericia, der gjorde, at du tænkte, men det der, jeg har lyst til at bo? Jamen det sad jeg og fortalte min nye kommunaldirektør den anden dag, eller vores nye kommunaldirektør den anden dag, fordi jeg kunne pege ud af vinduet og sige, det var lige hernede. Lige nede i krydset mellem Rådhuset og Vivaldi, at jeg stod og sagde, her kan vi se ned til volden, nede på Østerstrand, her kan vi se ned til havnen, vi kan se op til volden, og så står man midt i en by, omgivet af butikker og caféer, restauranter og mennesker, der er glade. Så den her by har alt. Jeg faldt fra Fredericia. Havde du hørt om historien der? Voldanlæg? Ja, jeg kender godt Fredericias historie også tidligere. Hvad havde det indflydelse? Vil det have indflydelse på turister, eller på tilflyttere? Jeg synes, det er dejligt, at vi har en historie at bygge på. Som konservativ, så elsker man jo særligt den slags historie. Og især, når vi har vundet krigene. men nej, det var det ikke. Det var ikke det, der gjorde. Men det kan være, at det er det, der kommer til at trække nogle folk til, som så falder for byen. Det, der gjorde Fredericia attraktiv for mig, det var, at vi havde alt, hvad jeg skulle bruge. Dengang havde vi også et rigtig populært musical teater. Det ser ud til, at det skal vokse endnu mere, end det allerede er i de nye former, og det er jo fantastisk. Fordi det er med til at trække folk til, men det kræver, at man kan se noget potentiale i byen. Det kunne jeg, og det håber jeg også, at der er mange andre, der kan. Men vi skal bare gøre det lidt bedre, hvis vi skal være bedre til at trække folk til.
Så vi skal sælge varen. Som jeg sagde dengang, jeg opdagede Fredericia, det var ved en tilfældighed, siger, det er sørger man den bedst bevaret hemmelighed i sydøst Danmark, fordi at jeg havde ikke tænkt på Fredericia som bosætningsby, men jeg faldt pladask for Fredericia, da jeg kom hertil. Men hvorfor ikke? Er Fredericia, har vi været for dårlige til at fortælle om, hvor gode vi er? Eller hvorfor er det ikke blæst ud? Fordi hvis man sådan kigger på, hvad vi har, du har selv nævnt mange af tingene, og så har vi også historien, vi kan binde det op på, og vi har det årlige juleferie. Altså vi har jo nogle ting, man kan sige, jamen, det her det er jo fuldstændig exceptionelt. Det har vi, ja. Det har de andre ikke. Fuldstændig rigtigt. Altså, manglede du den info, før du kommer til? Jeg manglede nogen, der gik ud og fortalte om Fredericia. Og jeg manglede en oplysning. Da jeg begyndte at søge på hus rundt omkring på Østkysten, der poppede der annoncer op for Vejle og for Kolding og for Haderslev. Og alle de annoncerede på selv på Facebook, alle mulige, og Google og alle mulige andre steder. Men jeg så faktisk ikke noget for Fredericia af. Det er en ting. Vi er ikke voldsomt gode. Da jeg startede, og så flyttede jeg til og gik ind i politik, så observerede jeg faktisk meget hurtigt, at alle, der roste Fredericia, de startede med at sige, vi kommer fra at være en møgbeskidt industriby, til at være, jeg vidste ikke engang, Fredericia, at være en møgbeskidt industriby. Nej. Altså, jeg kan ikke huske skorstenene mere fra, når jeg kørte over Lillebæltsbroen. Hvorfor starter vi så med den historie? Hvorfor siger vi ikke bare, se hvilken fantastisk by vi har, se en historie, se et voldanlæg, se en havnefront, se nogle muligheder. Vi behøver ikke starte med at slå os selv i hovedet for at fremhæve os selv. Vi kunne nøjes med at fremhæve os selv. Jeg synes, vi har et kæmpe potentiale, og det vokser hele tiden. Altså nu med den grønne omstilling, med forhåbentlig et voldcenter, fæstningscenter, museum, hvad de vil kalde det, bare det kommer. Og teater, som Anders Østergaard lige har besluttet at skyde ekstra mange penge i de store forestillinger på. Det er jo svært ikke at smile. Ja, det må vi skal bare have styr på økonomien. Ja. Men skal man have fat i de nye fredericianere tidligere? Skal man helt ned i, mens de er under uddannelse, møde en kæreste, vælger den familie, og så bliver de i byen? Eller hvad? Jeg har altid sagt, at det der med at holde på de unge mennesker, og få dem til at blive i Fredericia, det er utopi, det spilder energi. Fordi i virkeligheden, så forholder sig jo sådan, at de skal jo rejse ud. De skal ud og opleve noget, de skal ud og tage en uddannelse. Og vi kommer aldrig nogensinde til at dække bare 5% af uddannelsesbehovet, i hvert fald på de videregående uddannelser, eller universitetsuddannelserne i Fredericia. Det kommer ikke til at ske. Det siger sig selv, for alle byerne i Danmark skal have en del af det. Så selvfølgelig skal de ud. Det vi skal have, det er en by, der er tryg og rar. Så når de nu har fået deres uddannelse, og måske de første års joberfaring, har fået den her kæreste, og skal til at bosætte sig, og overveje at få familie, så skal de tænke tilbage på deres gode, rare opvækst, deres trygge opvækst i Fredericia. Og så skal de tænke, det er sgu der, mine børn skal vokse op. Men det kræver, de kommer herfra. Det kræver, de kommer herfra. Hvordan får vi fat i de unge? Jeg tænker, hvis man kigger omkring os, vi har Vejle, vi har Kolding, som meget tætte naboer, og de har jo immervæk nogle uddannelsesinstitutioner, der er rimelig store. Er Fredericia ikke altid blevet en forbigået? Vi har fået, og vi har selvfølgelig maskinmesterskolen, vi har EUC, altså vi har nogle gode uddannelser. Mm-hmm. Vi har også lige fået en tømmeruddannelse. Ja. Hele beduljen til Fredericia også. Super. Men er det ikke som om, at de andre har noget mere, end vi har? Kommer vi nogensinde til at være en studieby? Jo, der er også mange, der synes, at naboen har mere end en selv. Altså sådan er det jo altid, vi skal bruge det, vi har. Og det skal vi udvikle på. Hvis vi kan få gang i den her, det er jo allerede i gang, den her kæmpe proces med den grønne omstilling, at gøre Fredericia til centrum for det, så får vi alle de dygtige og de unge og de middelalderne mennesker til Fredericia på arbejde. Så kommer de her. De lærer Fredericia at kende. Så skal vi bare have gjort byen så attraktiv, at de gider bosætte sig her. For de kommer her. Vi bliver centrum for den grønne omstilling. Vi kommer til at det bliver den nye nordsjøolie, som der stod i børsen den anden dag. Det kan gå rigtig, rigtig godt, hvis vi håndterer det rigtigt. Og så har vi jo menneskerne i byen. Det har vi jo faktisk allerede. Vi har rigtig mange, der pendler ind og arbejder her. Vi vil gerne have dem til at bosætte sig, hvis vi nu kunne hæve niveauet. Vi skal ikke mange år tilbage, før Fredericia faktisk ikke havde en café, der havde åbent efter kl. 18. Aarhus har altid været kendt for et café-miljø, hvor du kunne komme. Altså, der var stemning, og du, uanset hvor du gik hen, du kunne altid sætte ned og få en kop kaffe.
den har været, der har været fred til at have haft en anden lukkelov. Hvordan? Hvis vi har kunne ændre det fra at have stort set ingen caféer, der er åbne, til pludselig at være en by, hvor du kigger rundt, og der er faktisk ved at være en hel del caféer, sushi-steder, alle mulige specialiteter egentlig, som er kommet til byen. Det er jo en del af udviklingen. Mm-hmm. Skal vi have noget mere udvikling den vej, eller hvad næste skridt? Hvad kunne man gøre for, hvad kan man gøre for Fredericia? Du er i hvert fald frisk tænkning i forhold til at være tilflytter. Hvad mangler byen? Det, der bliver knudepunkter fremadrettet, det, der bliver en af de vigtige ting i den udvikling, det er, at vi fortsætter den udvikling, som surfshoppen nede i Kanalbyen har startet, med at bygge et miljø op nede omkring kanalerne. For det tror jeg bliver fremtiden. Det er jo også, nu nævner det aarhusianske cafémiljø. Det er jo lige netop omkring åen. Ikke? Altså, hvis vi i Stueplan nede i Kanalbyen kan få en del caféer og hygge ting ind nede, som folk de gider at komme og kigge på, nogle butikker, noget konditori, noget café, noget restauranter, så bliver de ikke konkurrenter til hinanden, så kommer de til at trække kunder til hinanden. Det bliver et helt fantastisk miljø dernede. Det skal være en vigtig del af vores midtbystrategi, som jo arbejdes hårdt med i teknisk udvalg, som jeg håber snart kommer på byrådets bord også, så vi kan se, hvor vi er henne. Det har vi i hvert fald bedt om sidste år, at det gør. Så det tror jeg er en del af den byudvikling, vi skal have gang i. Vi skal have koblet Kanalbyen sammen med den øvrige by, jo særligt Goddersgade og den vej op, for at få, altså vi kunne få et helt fantastisk strøg ned gennem byen der, og med liv nede på havnen, og med liv op i byen. Så vi er ikke færdige med miljøet omkring aften, fritidsliv i byen? Nej, for søren da. Det skal der være, og jo flere mennesker, der kommer til, jo flere mennesker, der bosætter, jo mere aktuelt bliver det jo. Så nej, det er det ikke. Vi skal absolut udvide på det område. Vi skal have flere glade mennesker ind i byen om aftenen også. Spændende. Der må være nogle private aktører, der investerer det, fordi budgettet siger i hvert fald nej tak til den del, kan jeg se. Og jeg kan forsikre dig om, at Konservative kommer ikke til at stemme for, at vi skal drive hverken caféer eller restauranter. Jeg synes, vi driver lige rigeligt i forvejen. Det var måske de steder, vi skulle skære lidt ned. Ja. Ja, det må vi jo se. Det er jo jer, der sidder med fingeren på kuglepind, der skal underskrive budgettet. Præcis. Tommy, tusind tak for dit besøg og inputtet til jeres kommende forhandlinger med borgmesteren. Det er mig, der takker.